hver gang vi skal et eller andet sted hen, så skal vi gå 2 kilometer. På vejen køber vi ind og ser mange sjove ting. Du kom med og se. Der er mere gode på det. Hej, god dag. Se mig kan vi drømme. Her bor Cynthia. Hun er en ghaneser. Hun er en ghaneser og har været i Danmark mange gange før. Hun elsker, når vi kommer på besøg. Nu er vi ved Asfaltvejen. Her er der en lille bod, hvor man kan købe brød, æg og andre ting. Vi køber 10 snacks der. De er rigtig gode at gå videre på, og rigtig søde. Her bor der en hel masse vædrefugle med deres vædrefuglereder, og de piper hele tiden. Her er der en folkeskole. Når der er frikvarter, vil børnene rigtig gerne hen og hilse på. Hvis vi er sultne på vejen, kan vi købe en snack. Det kan f.eks. være grillet plantain. Cause I know and I know and I know in my heart and my soul. If you do me, jeje, me say fuck. Her er Mandela Junction. Der er mange mennesker, og det er meget travlt. Der er mange biler, så vi skal kigge os godt for. Overfor er der en gågade, så vi plejer at løbe det sidste stykke. Det er rart at være fremme med familiehuset, og Mercy og Benap bliver altid rigtig glade. Nogle gange kigger vi bare forbi på vej ud eller hjem, og andre gange bliver vi hængende og laver opgaver. Vi skal hjem. Jankov, det betyder, at vi skal hjem. Jeg går fjert. Tak til Anders Dytter for at høre, om vi vil med, så det er vigtigt at ryste på hovedet. Det kan være ret svært at komme over. Nu går vi ind på Mandela Market for at købe grøntsager. Vi har vores egen stofposer med for at undgå, at plastikposerne ligger og flyder. Vi kan godt lide at hjælpe mor med at betale og regne ud, hvor meget det koster. Her er en frugtbund. Her skulle vi bare lige have en lille kokosnød. Ananas, dem elsker at sludre på tweet. Det er ikke det hjemme, hvor han så. Der er ikke så mange cykler her i Ghana, men nogle gange møder vi. Den her butik sælger fanis. Det er is i plastikposer, som kan tåle og blive tåget op, hvis der kommer light over. Udsigten er
er mega flot. Også noget, der er om at tage. Her kommer en bil, der gør reklame for naturmedicin. Den kører forbi børnene, der er på vej hjem fra skolen. Tæt på vores vej ligger der to små butikker. Vi plejer at købe tørre fix til katten der. Her kan man også købe det meste af alle, som man har brug for. Vi tager bagdøren hjem. Da vi kom, så var det her hus bare et overgrået fundament. Nu er det et kæmpe hus. Vi møder tit mange dyr, f.eks. geder, høns og køer. En dag mødte vi endda to heste. Se, der går en mand med en sæk og en skål på hovedet. Tæt ved os bor Antivik sammen med Mads Fætter Mentar. Antivik er pensioneret skoleinspektør og derfor er rigtig god til engelsk. Antivik tager sig af sine to børnebørn, mens deres mor og far arbejder i hovedstaden Accra. Hun har en stor have og har lært os meget om have, høns og madlavning. Det er vores hus. Det er det lyse hus med det brune tag og de to vandtanke. Nu skal vi bare hjem til far og katten og mig. Efter en varm gåtur er det rart at køle sig ned med is og høj læsning. Tak fordi I ville se med. Hej hej.